For et par uger siden, der annoncerede vi her i programmet, som sagt, for om nogen havde lyst til at prøve den her Oscar Makeover, hvis man nu sad og syntes, man havde behov for det. Og en af de mails, vi fik, var fra Maria. Godmorgen og velkommen igen, Maria, til dig og til Dennis Knudsen, der sidder ved siden af. Maria, du skrev, jeg er 35 år, jeg bor sammen med min kæreste og vores 4 børn. Jeg ønsker virkelig at deltage i forvandling, der efterhånden ser noget brugt og kedeligt ud, skriver du. Har aldrig haft tid til at gå op med mit udseende. Vi skal giftes til sommer, så jeg synes, det lyder som en oplagt mulighed for mig. Og Maria, er du glad for resultatet? Det er fantastisk. Maria, vi skal se, hvordan det hele gik til, at du endte med at se så smuk ud, som du gør her til morgen. Lad os lige se med. Her er Maria, 35 år. Hun bor i Køge og arbejder for en bank. Og ja, så er hun mor til 4. Hun har faktisk så travlt med job og børn, at det er 9 år siden, hun sidst var til en rigtig frisør. Så man forstår godt, når Maria selv siger, at hun trænger til et ordentligt spark bagi. For at få den helt rette Hollywood-glans, skal der restylane til rynkerne. Jeg hedder Ida. Maria. Så har du plads på en af de hvide stole derhenne, så jeg fortæller dig sådan hele tiden, hvad jeg gør. Du spørger bare, ikke? Ja. Så det er lidt bedøvelsescreme, det her. Jeg løfter din læbe op, og så lægger jeg den her indenunder. Okay. Og det gør ikke ondt. Og det er for, at det ikke skal være ubehageligt, når jeg laver behandlingen. Og det er okay. Altså, jeg føler virkelig, at den står som sådan en andemund, ikke? Ja, det gør den ikke. Nej, okay. Den skal jo bare slappe af i det. Men det har jeg også indtryk af, at du gør. Jeg prøver. Ej, det er jo helt sindssygt, det her. Så er det første lidt eller meget smertefulde trin på vejen mod stjernerne overstået. Næste step mod Hollywood er en mindre talje. Der er hjælp fra både Thai og Lipobelt. Vi skal da lave nogle kropsbehandlinger på dig i dag. Jeg starter jo selvfølgelig med at skrue langsomt op, så du lige kan få lov til at vende dig til impulserne. Hvordan føles det? Virkelig ubehageligt. Altså, den her impuls, det føles jo nærmest ligesom at stå på et løbebånd og løbe. Det får dig virkelig til at svede. Ja, men jeg har det også. Men jeg har været inde og få lavet en slankebehandling, hvor jeg har været inde og ligge med sådan nogle elektroder. Meget effektivt. Vi har snakket meget om, at jeg var mest ked af maven. Altså efter de her 4 fødsler, der har jeg været rigtig ked af, at det har været rigtig svært at stramme op. Ingen kommer sovende til at shine på den røde løber. Men for en mor til 4 er der heldigvis også plads til forkælelse. Så tror jeg, at vi laver lidt forlængelse på dig i dag. Så er du færdig? Fantastisk. Er du tilfreds med dem? Det er rigtig, rigtig pænt. Det er jeg rigtig glad for. Jamen, jeg har lige fået ordnet negle, og det synes jeg er et rigtig, rigtig flot resultat. Jeg kan godt lide, at de også er neutrale, sådan så jeg også kan bruge dem i hverdagen. Nu er det endelig tid til det, der kan overstråle alt andet. Kjolen. Hej. Ja, jeg har jo fået at vide, at jeg skal lave nogle kjoler til dig. Eller en skal jeg lave, ikke? Men vi skulle se på nogle forskellige. Kom, tak. Altså, vi har rigtig mange farver, men umiddelbart, så tror jeg, at når du er født for et halvt år siden, så er det rigtig, rigtig fedt. Og er noget på, der er lidt mørkt. Det kunne være sådan en kjole. Så er der den her. Så er der... Wow. Vi går lige ind og prøver. Det er en helt anden verden, end den, jeg plejer at være i. Også bare at høre, hvad andre har at sige, når man står. Man synes nok altid, at det ser forkert ud for en, men det er virkelig, virkelig sjovt. Makeoveren er godt i gang. Nu mangler looket the final touch. Det er Pernille, der skal lave den helt store tur på dig her. Jeg synes, vi skal gøre det. Det skal klippes lidt. Ja. Så jeg tror, vi skal gå ind og tage sådan et stykke af her, cirka. Ja. Og så synes jeg, i underkanten herinde her, så sætter vi en lille smule extension på. Nu går Pernille i gang med dig her og blander farver, putter farve i, og så klipper det bagefter, og så den helt store make-up Pernille, ikke? Så nu har vi fået skyllet farven ud, du har fået hårkur i, du har fået lavet dine bryn og vipper, og nu vil jeg så tørre dit hår og klippe dit hår i det tørre. Stjerner bruger både paryk og extensions, og Maria er ingen undtagelse. Det jeg gør nu, det er, at jeg går ind og laver nogle store bølger i dit hår, så du får nogle rigtig store, flotte glam. Det kunne være Angelina Jolie. Skulle lige have haft lidt større læber. Det laver vi bare. Nu går jeg videre til make-up'en, og jeg starter med at lægge en primer, som gør, at make-up'en holder hele aftenen. Og værsgo, smoky eyes og perfekt make-up.
er langt fra Køge til Hollywood, men måske kortere end du tror. Og efter det lille pisk med hestehalen, så kan vi jo vende tilbage til studiet. Maria Stålhammer, det var dig, der var hovedpersonen her, og fik stor hjælp af Dennis Knudsen. Hvordan har det været at prøve sådan en vaskeægte tv-forvandling? Jamen, det har været helt fantastisk. Det er en helt anden verden, end hvad jeg er vant til, så det har været virkelig sjovt. Men var det, du havde oplevet, da du skrev ind til os, at du følte dig lidt brugt og træt? Hvornår var det går op for dig, at du tænker, at jeg bliver nødt til at gøre et eller andet? Jamen, det er jo nok gået op for en for længe siden, men at man har egentlig ikke haft tid, eller det ved jeg ikke, mulighed for det. Og nu, hvor man er på barsel, så sidder man jo derhjemme og ser en masse Godmorgen Danmark. Og det er vi glade for. Ja, og så jeg lige det her spot, og så tænkte jeg, at det bliver simpelthen nødt til at prøve, om jeg kan være så heldig. Du fik jo en masse forskellige ting her. Vi viser en masse billeder, fordi vi fulgte dig ikke hele dagen. Du tog nogle række billeder, nogle dagbogslignende billeder, vi kan se undervejs for at se noget af det, der skete med dig. Her har vi dig til at begynde med. Og du fik blandt andet noget Restylane-behandling. Kan du ikke prøve at fortælle os, Dennis, hvad det her Restylane? Det var det, vi så blive stukket ind i dig med en nål. Ja, men Restylane-behandling, det er sådan en lille filler, som går ud og fylder for eksempel små rynker ud af linjer, hvis man har det. Og lige præcis Restylane, den forsvinder efter et sted mellem 4 og 6 måneder, så er det ude af kroppen igen. Og det er et stof, som man danner selv i kroppen, som man så nærmest kommer ud igen. Så på den måde, det er slet ikke det samme som Botox, som går ind og lammer musklerne og gør noget helt andet. Ja, så du er ikke lam, du kan stadig bevæge din ansigt, men hvad er det betyder, den der Restylane? Hvis du selv er den største forandring? Jamen, jeg har egentlig aldrig tænkt på at skulle fylde mig med noget som helst. Ikke fordi jeg har noget problem med det, men jeg har egentlig aldrig spekuleret på det. Men da jeg så var der, og hun jo selvfølgelig så nogle rynker, hist og pist, så var jeg jo med på ideen. Og der var en ting, jeg var særlig ked af, det var, at jeg har altid haft en meget mørk rande. Det kunne man også se på førbilledet. Og det, at hun kunne fjerne den, det synes jeg for mig har været simpelthen noget af det største, fordi lige meget om jeg har været i frisk og godt humør, så har man haft den der. Så jeg har været meget, meget positiv. Så den her Restylane kan åbenbart fjerne rande under øjnene, Dennis. Nu er det jo en relativt naturlig behandling, Maria har fået her, og ret hurtigt, skal jeg lige sige. Dennis var inde på, at man godt kunne bruge 3 måneder på projektet, hvis man har lyst. Jo, men man skal også sige, en ting er, at du får Restylane-behandling, men der har også været ansigtsbehandlinger oveni bagefter, som jo også er en meget vigtig ting, som også er med til at dræne væske omkring øjnene, så man får et klarere look omkring øjnene. Så ansigtsbehandlingerne gør også rigtig meget til at blive forskønnet, ikke? Kan Maria holde fast i det her look, hvis hun gerne vil det? Det kan hun uden at bruge milliarder og millioner på det. Vi har en kjole fra Stasia, vi har diamanter liggende på bordet, du har på. Det er jo ikke hverdag for en mor med 4 børn, men kan resten være det? Jamen, det synes jeg, det er jo et spørgsmål, om du selv har lyst eller ej. Men man kan sige, at din hårfarve, den er nem. Det er sådan, cirka hver 3. måned skal du måske lige have frisket hårfarven op. Dine bryn og vipper en gang hver 2. måned, måske lige få farvet dem. Og så lær at bruge lidt mere på øjnene, end du er vant til, og en lille smule på læberne, og mere skal der faktisk ikke til i hverdagen, kan man sige. Maria, du talte om, at du trængte til at få et spark bagi, da du først kontaktede os. Synes du har fået det? Det synes jeg. Og jeg er sikker på, at nu skal jeg jo lige igennem den her resten af min barsel. Ja. Jeg er sikker på, at det her det har givet mig nogle små fif til, hvordan jeg faktisk kan se bare lidt mere almindelig ud. Og hvis det er resultatet, hvor du er 6 måneder efter sidste fødsel, så vil jeg bare sige som fælles mor her, at det er godt gået. Og tusind tak, fordi du var med på at lege forandring her.